Mit navn er Harald Nielsen. Jeg er tidligere generalsekretær i Danmission, og før det i det danske missionsselskab. Og min uddannelse er, at jeg er teolog fra Aarhus Universitet 1975. Så har jeg været sognepræst i Viby i Aarhus fra 75 og så til 83. I 83 blev jeg forstander for Løgum Kloster Højskole, og det var jeg indtil 1996, da jeg kom til DMS. Det ville næppe være en overdrivelse, hvis jeg sagde, at du jo i virkelig, virkelig mange år har været en drivkraft for de danske missionsorganisationer herhjemme. Hvorfor er det, set med dine øjne, så vigtigt at engagere sig i missionsorganisationerne? Ja, altså det er for mig personligt, der er det jo en fuldstændig naturlig konsekvens af at være et kristenmenneske, det er, at man deler sin tro, sin glæde med andre, og at det gør man blandt andet ved at være med i en missionsorganisation. Fordi der er der en organisation, som på kirkens vegne påtager sig den opgave at sørge for, at evangeliet bliver forkyndt for andre mennesker. Både herhjemme, men også ude i verden. Og for os i Danmarks vedkommende, der har det jo været koncentreret til nogle steder i Asien, i Mellemøsten og i Afrika.